Hej, Kenneth fra EDC. I dag har vi trodset vinterens kulde, fordi vi er taget til Tjæreborg på en lukket villavej, hvor jeg skal vise jer en monsterspændende ejendom, lidt i forskudte plan, og så hvor håndværkerens største drøm kan blive opfyldt. Vi har en garage, som er hele 60 kvadratmeter. Kom indenfor, det her, det bliver fedt. Så er vi hoppet indenfor i det her fuldmurede hus i Tjæreborg. Jeg er blevet nødt til lige at fremhæve det her hjerterum, som vi kalder det. Dejligt stort køkkenalrum, lækkert nyt køkken. Der er værelsesafdelingen den vej, der er forældreafdelingen den her vej osv. Vi har hele 3 badeværelser, 4 værelser, og så er lavet i fede forskudte plan, og så har vi blandt andet også lige udgang til en forhøjet terrasse. Jeg nævnte før i køkkenalrummet, at vi har forskudte plan. Det gør, at man kommer op i den her vanvittigt hyggelige stue her, hvor du har et fedt view ned over køkkenalrummet også, og ligeledes får man et godt aktivitetsrum nedenunder. For uden stort redskabsrum, som vi har herinde, så nævnte jeg tidligere, at vi har en kæmpe garage, hvor der virkelig er plads til det hele, om det så er gadefester, familiefester eller håndværkerens drøm. Kunne det her være noget for jer, så ring til os 75 18 10 00, så finder vi tidspunkt for en fremvisning. God dag!